Vi skal lige være lidt vågen på, hvordan fanden vi gør det her TikTok-pis her. Vi skal ikke TikTok! Nå, nej. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Velkommen tilbage efter en dejlig sommerferie. En dejlig lang en af slags, nogen i købet. Jo, sådan nogen skal vi også have en gang imellem. Velkommen til. Det er mandag morgen. Bussen starter op uden problemer. Jeg skal nok lige have visket lidt med den der vinduesvisker der, tror jeg. Og så skal jeg over hente nogle børn. Og... Jeg har simpelthen lige en sekvens af, at jeg hentede bus her i går. Det tænker jeg, det smider jeg lige ind her. God fornøjelse. Det er i dag søndag. Søndagen før alle søndage. Nej, det er det faktisk ikke. Det er den søndag, hvor jeg skal over hente min bus. Jeg skal til at i gang med arbejde igen. Det er slut med sommerferie, det er slut med at gå fedt, det er slut med at gå og have det hyggeligt, det er slut med alt muligt slut. Jeg fik et opringning i denne uges løb, lad os sige så. Og så ringte jeg tilbage, fordi jeg hørte den ikke. Og så siger telefonstemmen så, hvad kunne du... Du er klar på mandag, ikke også? Jo. Det er jeg vel nok så. Og så siger jeg så... Så siger stemmen så. Ja, stemmen siger, bussen den holder i Arden. Så siger jeg, for helvede. Jeg kan sgu da ikke cykle til Arden. Jeg kan køre, jeg kan cykle til Ravnkilde. Men bussen den holder i Arden. Det er fordi, vi har to steder. Der er 10 km over til Ravnkilde. Det kan min mås lige klare, uden at gå sådan helt spedalsk. Men jeg tager fandme ikke cyklen til Arden. Det gør jeg fandme. Det nul. Niks. Nul putte. Det finder man ikke. Så jeg siger stemmen så. Det skal vi nok finde ud af, dog. Yberfyrsten, det faktisk kan vi snakke om. Det er Yberfyrsten. Han er sådan en flink fyr. Det er det, jeg siger. Han er en flink fyr. Så siger han til mig. Det skal vi nok finde ud af. Så siger jeg, okay, cool. Godt nok. Fedt. Hvad gør vi så? Jamen, det skal vi nok finde ud af. Vi snakker lige ved søndag. Super. Knald over på. Det er så søndag. Jeg bliver ringet op. Og jeg får at vide, Brian, godmorgen. Så siger jeg, godmorgen. Ej, jeg har sgu da været op lige siden, jeg skulle ned med Kevin til footbanen. Så siger han, nå. Mm-hmm. Så hvis jeg kommer over og henter dig om ikke så længe, så er du faktisk klar? Ja. Det er det faktisk lige enormt meget der. Så siger han, jeg er der cirka om 20 minutter. Fint. Så jeg står sådan set bare lige her og venter på, at Yberfyrsten han holder udenfor. Så jeg kommer over og henter bussen, og så skal vi tilbage på arbejde. Per i Moncelli, så jeg skal også lige have fat i arbejdstelefonen og have ladet den op og kontrolleret, hvad jeg egentlig skal køre med i morgen, for det ved jeg ikke. Det er det, der er så spændende ved det her job. Det er det, der er så spændende ved den her arbejdsopgave. Det er det, der er så Nej. Jeg kan godt lide at tænke fast, men det bliver det også igen. Nu er det der med, at du har haft sommerferie, du har gået og lavet ingenting, og lige pludselig så hen over sommerferien, så sker der selvfølgelig nogle ændringer, fordi der er børn, der kommer til, og børn, der falder fra, og nogen, der flytter, og nogen, der gør dit og datten, og ruten bliver måske lagt om. Bum, Karl. Så kan du godt se, så er der sket ændringer. Det er ikke alle ændringer, der er lige rare. Så jeg er lidt spændt på at se, hvad vi har fået af børn på ruten, og hvad vi har fået, vi kan brokke os over og skal ud over. Vi skal igen ud og køre i trafikken, som er ved at være normal igen, fordi lige i øjeblikket, så tror jeg nok, det er slutningen af sidste industriferie. Sidste uge på industriferien, det er det, jeg vil sige. Og det gør jeg sådan set. På nuværende tidspunkt, så er der bare fredeligt ude på vejene. Og det var der også dengang, da skolen den lukkede, og der blev sommerferie. Så de gange, man har været ude at køre, har man kunne mærke, at trafikken er hurtigt været så tung og så ondskabsfuld, som den plejer, medmindre du har kørt i de tidspunkter, hvor der er feriefolk og folk, der skal syde på og kampiste og alt sådan noget pjat, der er. Så ja, det er ved at være hverdag igen. Det skal vi have gjort. Godt 6-7 uger på divan. Det er, hvad det er. Jeg venter kun på Yberfyrsten. Han kommer og henter os det. Goddag. Selvfølgelig har der været nogen ude at køre mit køretøj. Så det store rengøringsjob, jeg fik besked på, jeg skulle gøre, inden jeg afleverede bilen til sommer, er der så bare nogen, der har skrevet en højt og flot på at aflevere den tilbage i møgbeskidt. Super fedt. Helvede, var jeg træt af det. Nå, velkommen tilbage, Brian. Tak skal du have. Fucking nederen, mand. Jamen altså, en gang imellem, så bliver man kraftedeme sur på folk og irriteret over dem. Hvorfor? Hva? Hvorfor skal folk være så smaskhammerne træls? Lad da for helvede bussen være, mand, så jeg kan have min bus i fred.
stedet for det pis her. Sådan er det, irriterer mig bare. Jeg skal aflevere en ren bus. Rengjort bus. Jeg kan se sandkorn og støv og lort og førersædet over. Ikke engang. Nej, jeg er simpelthen... Åh, mennesker, mand. Jeg er så træt af dem. Så er mennesker i den her branche her, mand. Det er okay den ene vej, men skudt den anden vej. Nej, det er bare ikke i orden sådan noget. Det pisser mig så meget af. Det der er træls. Jeg må hellere... Ved du hvad, vi skal over til Ravnkilde og have blå på. Vi kører den vej alligevel. Yes, godt. Men vi skal også lige have den her på, kunne lige se. Ej, man bliver bare frustreret, man bliver irriteret, man bliver galt, man bliver træt af ting. Og især når det ikke er gensidigt eller begge veje, det gælder, så bliver man sgu lidt irriteret over det. Og jeg havde det godt lidt på fornemmelsen, at det ville ske, men jeg håbede på det positive, det bedste i det. Men nej. Sådan hænger verden sgu sammen. Det var lige nar. Hvad fanden regnede du med, Brian? Jeg vil regne med, at der var nogen, der er gode og faktisk gør det, de skulle. Jeg aner ikke, hvordan der kører i, når jeg er pisse irriteret over det. Jeg skal ikke være sur og pessimistisk lige fra starten af. Vi er ikke engang kommet ind i den første dag i året, altså skoleåret. Sådan der. Så kan vi nemlig se, hvor stor brug alt det der, som vi plejer at holde øje med. Godt. Jeg kører over og får noget adblå på. Jeg skal lagt på plads. Den pose her, den er fuld af alt muligt. Så det skal jo på plads. Jeg skal op og hænge, så den ikke falder ned. Jeg skal op derop. Og den her skal ligges på plads, og jeg mangler et sæde. Nej, den ligger dernede. Den ligger nede, baby. Hvad ligger dernede for, når det skal være der? Det forstår jeg ikke. Jeg efterlod det der. Burde det ligge der? Nå, 57. Ja, vi skal også videre, skal vi. De græder skraldemænd der, de tabte vist noget, dengang de tog herfra. Og nogle banditters. Nå, jeg skal ud og hente mit første skolebarn, og jeg har kun 4 børn. På turen i dag, hvor jeg plejer at have en 5-6 stykker, tror jeg. Ja, og GoPro er heller ikke lige det, vi kører på i dag. Jeg sagde jo inden sommerferien startede, at jeg havde et kamera, jeg skulle lære at kende. Og det er simpelthen det, vi kører på i dag. Det er Osmo Pocket 2 kamera, som jeg har lavet en smule vlogs med hen over sommerferien. Hvis du har ikke set mig et stykke tid, og du føler, at jeg er manglet eller et eller andet stil, så er det simpelthen årsagen til, hvorfor. Ja, så ved det. Jamen, det er rart nok at være fuldt informeret. Det kan jeg kun give dig ret i. Det er træls at mangle noget information og mangle noget information. Ja, lige præcis. Det er det, Brian mente. Godt. Jeg kører. Jeg henter skolebørn. Vi får set, hvad der kommer efterfølgende. Jeg kender overhovedet ikke mit vognløb, som I overhovedet. Jeg ved ikke, hvad de har fundet på inden ved NT, om de er træls eller dumme eller irriterende, eller hvad dalen de finder på, men et eller andet finder de nok på. Kom nu for os. Altså, jamen dags på dig. Nå, det var simpelthen en gammel, det var simpelthen en chauffør af en eller anden art. Han hilste i hvert fald, så jeg går ud fra, at han havde en eller anden kendskab til vores verden. Og så kørte han privatvogne. Så han gjorde lige sådan, sådan en lad hånd der bare var mega dognagtig. Nå! Vi får kørt over og se, om vi kan finde de der skolebørn der. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så kender jeg dem alle sammen. 4 styks fra sidste år, der skal med i skole igen i år. Men der er ingen. Der er nogen ud til outdoor, som den hedder, og så er der nogen op til storskolen, og så er det faktisk det, du. Er der faktisk ikke mere at komme efter. Så afsted med os. Kørt de første skolebørn. Første skoletur i år. Første alt muligt med første på. Så jeg trykker en ny tur, og jeg er så blevet sendt til hjemzone, så nu kører jeg hjem og laver hjemzone.
det er sådan set det, der var. Der var børnene fortalte lidt om, hvordan der var ledes med deres sommerferie, hvad de lavede i sommerferien og sådan noget. Jeg fortalte lidt om, hvad jeg lavede i min sommerferie. Og så var det egentlig dejligt fint. Og så var der stille og roligt, og så var der ro på. Det er egentlig godt nok. Det er så fint, det er så fint. Der er ikke mere at sige. Jeg håber, du har haft en god sommer. Jeg håber, du har haft en god sommer. Hvis du har haft en god sommer, så husk at skrive det her ned i kommentarfeltet. Eventuelt, hvad du har lavet, hvad du har brugt din tid på. Hvis ikke, så er det også okay. Hvis du bare knokler mosen ud af bukserne, så er det også okay. Det skal du også få plads til. Der er jo nogen, der er arbejdsledelige, så er der nogen, der er arbejdsnarkomaner, og så er dem, der ikke kan lide at arbejde. Vi ses ud i fremtiden. Det kunne godt være, at jeg lige glemte at få det med i farten. Jeg er på vej over for at tanke. Det er bare lige så har vi det på det rene, ikke? Ja, men det er jo ved at være på, en eller anden måned siden, jeg har siddet her sidst og skulle fortælle jer, hvad det er, jeg laver i min hverdag, ikke? Så det vil jeg være nogen tid sige for mig. Jeg tænker, nu har jeg lige kørt skolebørn, ikke? Og jeg er på vej til tank for første gang i år. Altså det her skoleår. Det skal I huske at holde noteret, når jeg siger, i dette år. Fordi vi kører det der latterlige noget med at køre skævt. Skoleår, det ligger anderledes. Jeg er på vej ud for at tanke, og jeg tænker, nu tanker jeg for første gang i år, har kørt min skolebørn, ærgerlig. Men så nulstillet er den nu, og så er den nulstillet til resten af ugen, ikke? Og så kigger vi på den på fredag, så nulstiller vi den forhåbentlig igen, hvis han husker det på mandag. Det er i hvert fald pointen. Det er tanken bag det, og derfor gør det. Lad os lige kigge på vejrudsigten. Det var en dejlig solskins. Faktisk, skyfrit. Skyfrit. Det er også lidt lækkert. Jamen, det er lækkert. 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 Så vi skulle på farten igen, ringer vi hjem. Klokken så også blevet 13:46. Det er ikke møg. Hallo. Yes, sir. Jeg har ikke gået over på den endnu, fordi jeg ved ikke lige om kunden, eller om personen, eller om et eller andet har et eller andet i nærheden. Okay, sorry for det. Jeg er i rundkørsel ved Havslev. Super duper, tak for det. Okay, morgen. Det var så, der var Øberfyrsten, der ringede og telefonerede mig for at høre, hvor langt jeg var, og hvorfor jeg ikke havde trykket privat rejse igennem først, eller et eller andet, eller noget i den stil. Jeg ved ikke lige, hvad det helt præcis gik ud på, men noget i den dur i hvert fald. Pointen er bare, Brian han ikke gjort, så han skulle lige igen. Men det er også første dag efter arbejde, det er mandag, så der er masser af fejl, der er masser af muligheder. Jeg kunne godt høre Øberfyrsten, han var lidt trættere, end han var i går, dengang jeg snakkede med ham. Han er nok blevet lidt medtaget efter dagens trabasser, for der har nok været en del opringninger til ham, og ting, hvor han tænker, for helvede. Jeg har fået redigeret en del derhjemme, fordi jeg har været derhjemme i dag i en del flere timer, end hvad jeg plejer at være. Så det er egentlig dejligt nok at have styr på det, og få styr på nogle hængepartier, jeg har haft i et stykke tid. Jeg vil køre over til Suldrup Skole og hente hende den lille pige på jul, og en eller to mere, tror jeg, det var. Så det gør jeg lige. Vi ses! Senere. Jeg tænker, det er, når min egen skolebørn skal køres hjem. Det var en lille pige på jul over for Suldrup, der skulle køres, inklusive nogle andre. Men nu var det jo så sådan, at lille pige på jul havde sin mor, som kom og hentede hende. Okay? Det var jeg ikke lige klar over. Det har jeg ikke fået besked på. Jeg har fået besked på, at der var tre børn, jeg ikke skulle hente. Så der er en, der dukker op. Og lille pige på jul skulle også have været med hjem. Hendes mor har forsøgt at give besked igennem Øberfyrsten og igennem en anden en. Så hun har forsøgt at gøre, hvad hun kunne, for at jeg skulle holde op. Nå. Så var der den her bitte fyr her. Der mangler noget, jeg tror, der er en pige. Men jeg ved det ikke. Den har et mærkværdigt navn, hvor jeg sådan ligesom tænker, det kan godt være, det er en ukrainer. Jeg ved det ikke. Det er svært at vide, når man bare sidder her og skal gætte sig til, hvordan ting ser ud. Men jeg holdt deroppe i, tror jeg kørte derfra 13 over, og jeg skulle have været derfra 5 over. I princippet vil jeg være bagefter i tid, så jeg burde egentlig ikke kunne nå det, så jeg burde ikke have gjort det, men det gjorde jeg for at være sikker, fordi det er første dag.
Nu har jeg kørt en hjem ud af seks børn, tror jeg det var. I don't know. Så jeg har trykket tilbage på en eget vognløb, og nu er jeg på vej over efter mine skolebørn. Der er fire drenge. Det er ikke særlig mange. Der var engang, jeg havde 10 elever, nu har jeg 4. De ligger rigtig godt spredt ud på ruten, så det tager alt sammen enormt lang tid om at komme rundt, når de alle fire er med. Nå, jeg vil smutte over til mine skolebørn, og så vil jeg få styr på dem. Vi ses senere, når skolebørnene har kørt. Yeah. Det var dagen for i dag. Der skete ikke alverden. Det bør man heller ikke bruge sig over, når man er et eller andet sted. Altså meget bagefter i redigering. Jeg ender med at have sidste stop her i byen. Og det vil sige, at jeg når nærmest ikke at komme hjem, før jeg har læst barnet af. Altså. Så derfor så holder jeg her, i stedet for at køre rundt ud på landevejen. Det jeg egentlig vil sige her, det er bare, at jeg er landet derhjemme. Jeg er sådan set... Jeg har sådan set også trykket igennem og har fået kørt til hjemmezonen. Derefter så fik jeg tak for i dag på beskeder. Så det jeg egentlig vil sige her, det er bare sådan set tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, det her det er den danske bombebase. Hold den flyvende. Og det her, det er jo årets første skoledag. Nej, det gør man ikke. Ja, og så skal du bare gøre din lille mutterbip.